Han får et mega stort chok, når han skal ud og tisse lige om lidt. Og det bliver dejligt at komme ind og nattisse lidt, hva' Lulu? Jørgen, sig mig lige en gang. Hvorfor kravler du ud af badeværelsesvinduet? Ikke noget specielt. Hvorfor, mor? Kan du også høre den underlige lyd der bag forhænget? Skal vi prøve at åbne den sammen? Mor, der er ingen ulykkelig dame! Men hvorfor er det så, at din lillebror skriger inden for badeværelset? Det er bare fordi, jeg lige har sat en mega creepy dukke op. Buller, bare ro på. Det var Jørgen, der prøvede på at skræmme dig. Det kan Jørgen ikke være bekendt, mor, for nu der har jeg tisset i mine bukser.